Velkommen til Final Countdown showet af 3. sæt årgang 2013. Skrevet og instrueret i går. 3. sæt? Hvem fuck er det? Det skulle da være biotech-klassen. Nå, så det var sådan nogle nørder. På skolen. Come on sugar, come on sugar for the breakdown. For the breakdown. I fritiden. Til gymfester. I byen. Det er jo bare en normal klasse. You just got pranked, bro. Got him. På skolen. Her ses en typisk biotech-team, hvor kun halvt øre er til overs for den viden, der uddeles. Hvis vi zoomer ind på Pernille, kan man se, at hun har klaret over 1750 levels i Candy Crush. Skoletiden har hjulpet meget på denne præstation. I fritiden. Her kan vi se Alexander. Ja, lige der. Ham, der vinker. Han har i 3.G spillet computer i over 800 timer. Stærkt gået. Fester. Du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede is. You better move. You better take control. Brain power. Let the magic burn. Hvad er det ellers at sige om 3. sæt? Man kan vel godt kalde dem en populær klasse. Ja, når folk kommer, så er det for at blive. Så er vi jo snart færdige med gymnasiet. Med alt det, vi har lært, burde vi nok være klar til at møde verden. Ja, det siger du jo. Men hvad har vi så præsteret i disse 3 år? Ja, okay. Det var måske ikke så meget at prale med. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land. Men livet går videre på EO, og nye mås spirer fra EO's frugtbare jord. Derfor vil vi nu give plads til den næste generations mås. Stop! Har I virkelig tænkt jer at spille på gulvet og risikere, at det bliver den sidste Final Countdown? Vi skal selvfølgelig have en pose ind.
Disse første gear var fyldt med drømme, ambitioner og motivation. De var klar til at gå en fantastisk tid i møde. Dette viste sig senere at være en stor, fed løgn. Dette viste sig også at være en stor, fed løgn. På tredje sæt var budgettet begrænset, så turen gik til Istanbul i stedet for New York. Det galt om at holde sammen for at holde på pengene. Selv på hotellet var man aldrig i tvivl om, hvor man var. Klokken 5 om morgenen.